Ja, vi vil gerne købe en gun. Ja, hvad skal det være? Ej, ja. Det vil sgu være, Det er der kan lade med mig, så kan du få en forklaring af mig, så behøver du ikke afbryde. Vel? Tak for det. Oh shit. What up? Hvordan sætter jeg mig? Hvordan gør man det? Kan du ikke sætte? Åh, han blev nailed ham med. Jeg skal ud af bilen. Altså, jeg er nødt til at sælge gunnet. Skal du med? Nej, gå ud af bilen. Okay? Hvorfor? Fordi at jeg har altså en, der er meget... Jeg har altså en, der er meget... Jeg har en, der har et meget vigtigt sted, han skal hen. Og hvad, hvor er det så? Jamen, det er en til majoren. Han har en aftale. Ja. Må jeg køre? Jamen, jeg siger bare, du skal lade være med at køre i den parkerede vejbane. Ja, undskyld, det var fordi jeg skulle skynde mig. Når han skulle ind og snakke med ham, jo. Ja. Du kører bare. Åh, sorry. Ej, men hvad er satan? Jeg kan ikke bevæge mig. Ej, nu må det holde seriøst. Det må holde seriøst. Du kommer lige med herind. Tak. Hvad laver du? Jeg siger, du skal komme med herind. Jeg holder ikke nogen steder. Så kan jeg ikke køre nogen steder i stedet, vel? Kom her, du græsser, så du vil sige. Godt så, farvel du. Ej, nu stopper du der. Det er godt det der, du bliver næste for flæk på politiet. Hvad med dig, vil du have et lift dem? Ej, det er en joke. Ja tak. Det er seriøst en joke det der. Okay, du kommer på vejen. Niklas. Han tager bussen også. Med her så. Ja, det er fint. Du skal med her. Åbne lige døren, man. Hey, bussen. Ja. Nu kører han bussen. Tag hans bil. Er du ikke hans bil? Fucking os alkoholikere. Ja, det blev en skud tak. Det var en stor bøde. Det har jeg nærmest ikke råd til nu. Ja. Men jeg ved det, jeg er rimelig barsk i dag. Ja, det kan man godt mærke. Han bliver nok brugt til hjemme. Og Bob Marley, du er wanted. Hop ud af bilen. Det fatter du ikke. Du får lige en bøde. Ja. Det kan jeg se tanken med. Op, blom, ja, det blev venstre for at gå på partiets sten. Og sten tegnet op. Det blev arresteret. Jeg fik bare en melding om det. Jeg ved ikke lige, hvor hende det var. Men det skulle vel ikke være dig, vel? Jeg ved ikke noget om det. Nå, okay. Men så kører jeg bare videre. God dag. Okay, men der er også en anden, okay, men der er også en anden, der kører rundt med sådan en her. Jeg ved ikke lige, om det kan være ham. Ja. Det kan være, det er ham. Okay. No problem. Ja, det kan godt være, det er ham. Kør forsigtigt. Tak. Det er ham, dreng. Tak. Det er ham. Jeg er 100. Synes lige, du snakker pænt om dem, der prøver at redde dit liv, ja. Der er ikke noget liv, så der er ikke noget at redde, min ven. Hvorfor står der eftersøgt dernede, Niklas? Det står der ikke. Jeg står der eftersøgt nede ved mig. Kom lige betale det du. Du får en chance. Hvad er bøden på? Af for helvede. Det kigger jeg ikke på, hvis du... Jeg skal lige se. Bøden på 100. Hvad er det for?
for at køre 9 km for stærkt. For at køre 9 km for stærkt. 9 km for stærkt. Hvorhen? Det var ikke. Jeg har slet ikke kørt for stærkt. Jo, det står der. Jeg har brugt den autopilot hele vejen. Giver ingen mening, det der. Hvis du passerer den der på. Hvorfor skal jeg gøre det? Har du prøvet for medic? Nej. What? Jeg betalte den ikke, og så kører han bare væk. Okay. Tak, okay. Du er så god. Så har han da fået medic. Ud, stop. Du har bøde på jer. Ej, men det er jo hele tiden, jeg har en bøde, mand. Hvad fanden er det for noget? Pis. Du skal nok få din betaling. Er det 1000, vi er ved, eller er det 500? Du bestemmer sig selv. Det er bare en 500 mand. Rigtig med i orden. Går det også lidt ekstra hurtigt? De bygger et hus, de ordentlige mig, mand. Altså, jeg bygger et hus inde i min bil, mand. Hvad fanden laver I, mand? Skal der køre lort din? Skal der køre lort din lille noob, mand? Stempil. Læge, kan jeg lige få lidt liv, mand? Hvad? Vi smadrer noget sådan. Ja, wow. Hvad skal min bil her? Byggede bygning oven i min bil, mand. Åh, dreng, jeg har lige lagt. Okay, sådan der. Freeland er han ikke mig, mand. Thank you. Okay, kom, vi går ind, og så... Jeg tror, vi skal vælge herfra nu. Dreng, hop ind, hop ind. Kan du tage fat i bilen? Okay, lad os lige køre. Sæt dig ind i bilen. Hold mig lige. Vent der. Shit. Shit, jeg bange ham. Gå nu ud af bilen. Jeg tror godt, du kan hoppe ud i den. Jeg er sikker. En bil? En bil, mand. Du ser, jeg har trukket den helt herud. Ja, lad være nu, man slip. Så er du tæt på, at den bare ramte mig. Niklas, lad være. Jeg mener det. Ups. Det var altså ikke meningen, det der. Peter, kan du lige komme ind og våbentjek ham her? Han bliver lidt bange. Ja, mand. Hvad fuck mener? Du må bare lige gerne muren her. Hey, så stille, mand. Han har ikke nogen ulovlige våben på sig. Okay. Hvad? Politi, må jeg godt, hvad hedder det? Politi? Jamen det må du også. Jeg er ikke politi. Han rendte ud foran. Hvad? Hey. Se, jeg er ikke, der mokker mig helt derhen, ikke? Først og fremmest tog han mit våben, ikke? Og så mokker han mig, og der går 3 sekunder, ik? Og efter der går 3 sekunder, så skyder han mig. Siger du til hende, mand? Det er hurtigst, hva'? Du skal stoppe. Ja, men nu kører jeg lige dig herud, ikke? Ja, men nu kører jeg lige dig herud, ikke?
Nej, man stopper lige altid først. Ud af bilen. Man stopper altid først. Jeg skulle lige køre ind i din kollega herude. Det er faktisk meget vigtigt, ikke? Det er det, der hedder Rav. Kan du forstå det? Som jeg sagde, så skal vi også lige stoppe først. Okay. Jeg skal lige have liv, forældre. Tak. Godt så. Du har ikke lært ham, du healede. Okay, du får en bøde på det, der hedder 2.000. Hvorfor? Du går op på 3.000, for jeg sådan tænker om. Fordi du har lavet lovlig vending ind i byen. Du gider ikke holde en hvad hedder den, siden jeg kører efter dig og dytter til dig. Og ja. Jeg vil bare lige have det for dokumentation. Når jeg skal i retten. Fordi der er ingen grund til, at du giver mig en bøde. Ja. Jeg gjorde det der i politiets tjeneste. Siger du mig. Nej, det er fint, at du kan bare abuse. Du kan bare abuse. Konfiskering af bilen, hvorfor? Så du skal bare begynde at gå.